Hallo alle sammen, og velkommen til den her episode. I dag så sidder jeg hjemme. Skal den ikke være sådan her? Okay, vent lige. Skal den ikke være sådan her? Er det fint sådan der, Emil? Er det fint sådan der? Nå? Er det fint sådan der? Nå? Er det fint sådan der? Okay. Godt. Og i dag spiller mig med Rocket League. Ja. Er det min bedste ven, Lito? Okay, så jeg hjælper lige. Ja. Og i denne video, der kommer til at spille det her, hvor vi spiller mod hinanden. Ja. Og det er den nye game mode, der er det. Okay, vi skal ikke komme. Nå, det her. Vi topper det her. Og det er kun 2. No, og det er rigtig dejligt at få 60 abonnementer. Tusind tak for det. Så det bliver min 60 up special. Det tænker jeg, det bliver. Og bare lige, hvis jeg har set Emil og Victors butterfly video, så er det mig og Victor. Så er vi med, du joiner bare Blue. Ja. Du joiner bare Blue. Ej, den kan ikke. Jo. Jeg er højre. Amy. Ja, og jeg er klar. Ja, det er også. Are you ready for you? Nej. Er det okay, hvis det er sådan en der chocolate, hvis der er ting her? Ej, vi skal lave det med nogle baseball. Ja. Okay. Hvorfor gider den ikke? Leave match. Og så skal du også lige leave. Hvordan gør du? Altså nu kan du bare... Nu kan du bare skrive alle mulige mål. Kan ikke gå og være sådan en lille mail? Jo, jeg prøver det. Game modes. Okay, det skal være... Jeg prøver at tage dig med her. Er det okay? Ja. Yeah. Ja, det er ligesom det er faktisk det samme. Nå, så lad os komme i gang med game. Nå, jeg skal lige join. Join blue? Ja, join blue. Og orange. Man. Du ved godt, hvordan man gør? Ja. Jeg vil gerne lige give dig en chance lidt. Jeg synes, vi er rigtig skrald til det her. Og jeg er rigtig god til det her. Men har special mode. Men det er lidt. Ja, Emil, det er den der, du drejer med, ikke? Det der, hvor du bruger dit special. Okay? Okay? Ja, så. Ja, det der. Det er så spikes. Der er han der ikke. Og Emil spiller også lidt Fortnite, ikke? Ja. Det kommer vi desværre ikke til den her. Ja. Men måske, vi laver en til Fortnite video bagefter den her. Fordi vi skal... Det er fordi, det skal op. Det skal op til os den nye portal på. Hallo, mother turkey! Hvordan er det dårligt? Yes, jeg har den der Mother Trucker ting. Put your... Prøv at stå stille. Prøv at gå ind i mig. No, you're not. No.
Nej. Og Emil Chokbetten. Nå, det der med min link. Det skal han. Det er jo fedt, han siger. Oh my god. Åh, oh, yes. Jeg tror lige, jeg lader sende mål. FIFA! Jeg kan med rasket. No party. Nu vil du gerne se det syge crossbar mode. Yes! What the fuck? I did crossbar. Jeg vil gerne se det. What the fuck are you? Der trykker modder i så tager jeg bare med blues skamer. Og så til is. Prøv at tage det der specielt tag på mig. Det er sådan, at du kan give mig blues. Ja, du kan da ikke lade det nu, men nu. Spider-Man, Spider-Man, Trailblazers, Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. To cross my channels. What? Why you couldn't mode over my life? I don't know how to say. Continue mode. You pussy? No. No clock, no cross spot. Yanni. Oh, yes! Ved du, hvor du kører spørger, eller? Ja, det er når man rammer den der ovenover. Stadig. Ja. Den der på øverst. Stadig der til. Sådan. Jeg har prøvet at lave kører spørger, så rammer jeg den igen til skåret. Kører den. Inden I vil lave kører spørger challenge. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. I start with my friend. I må godt skrive kommentaren, hvis I også har prøvet det her før. Det har jeg. Det har jeg jo. Det har jeg jo. Wait. Ej, okay. Så lige når du rammer den, så står jeg lidt sted, gammel. Bare læg den ind over. Du får boksehandsen. Jeg gider dig bygge. Jeg tænker lige. Behøver jeg at gå derind? 12 minutter. Bare med. 12 minutter. 12 minutter. Så slukker den her lige. Ja, nej. Altså, det kan kun holde 15 minutter siden. Jamen, det er jo også. Der er allerede gået 8 minutter. Så det er så 5 minutter. Bare med. Nej, kan vi ikke sige, når den her kamp er slut? Help me. Emil, kom. Nej, jeg er bare blevet stående. Ja. Mother. Crockers. Og tak. Thank you, Lee. Yeah. Awesome.
Yes! No! Oh my god! Okay, boy, get level. Simón. Es la gana de libre. Ja, komm schon! Bin fast im motherfucking Mode. Ey, go! Wir werden kappen! Nå, men håber jeg nu den her video. Husk at lige at smide like og kommentar og subscribe til min kanal, hvis I kunne lide den her video. Håber jeg nu den. Hej, hej.